Det er Camilla, boligrådgiveren. Jer ima puno vraćara vama u Jabukovac, ili kako je? Sa oko neprijatelj muškarac. Og du kan se, der er en edderkop i den, ikke? Seems the stomach is too painful. Nu sad jeg til, og så det bare ramlet på mig. Jeg har ingen skumkanaler. Emil er stadig ikke dukket op endnu. Det kommer an på, hvor meget personen stammer. Jeg fik desværre ikke jobbet. Stor, stor fugle. Hvorfor spørger den her person?